Ja, nu skal jeg huske at sige noget. Jeg vil bare sige god fredag og god weekend. Jeg ligger og falder i staver om min seng, fordi jeg har det rimelig varmt. Jeg har slukket TV-avisen og kørt flere timer i dag. Jeg har lige kigget til de der ekstra om Ukraine her. Jeg overgår næsten ikke at høre mere om dårlige nyheder. Om hverken coronavirus eller krige og sådan nogle ting. Det kunne være, at jeg bare skulle stoppe med at se nyheder. Men der er jo dejligt vejr nu. Og jeg har betalt mine regninger og sådan noget. Regningerne er betalt og sådan noget. Jeg har også ekstra penge tilbage, som jeg bare gemmer. Men det har jeg så også næste weekend. Der er ikke nogen grund til, at jeg skal ikke fare nogen som helst sted hen nu. Jeg skal hverken på værtshus eller i byen og sådan noget. Jeg skal heller ikke til Lidl og sådan noget. Jeg har masser. Der kan næsten ikke være mere mad i min fryser. Jeg har lige drukket det sidste cola, så det har jeg ikke mere af. Jeg har drukket 3 liter cola. Så vil jeg tage et glas saftevand. Men jeg skal jo nærmest på diæt resten af mit liv, så jeg skal starte nu i dag igen. Jeg har spist 2 stykker ristet toast, så i aften må jeg kan spise 2 skiver rugbrød. Så hul på den der leverpostej. Og lige gennem tunsalat måske lige til noget ristet brød i morgen. Nå, vi tager 2 leverpostej med rødbeder i aften her. Der er sådan en frisk grovhak, god leverpostej her. Så lad os gøre det. Nej, regningen er betalt, og jeg har ekstra penge. Jeg kan godt gå ned og spise en pizza og en cola. Jeg bruger 100 kroner på det, det kan jeg også gøre næste weekend, jo. Og der er også krig nu tæt på Ukraine, og flere millioner mennesker er på vej nu til at flygte ind i Europa. Der kan komme 5-10 millioner mennesker. Altså, der er sådan nogle ting, vi kommer også til at påvirke alle mennesker på lang sigt, jo. Altså, der kommer økonomiske kriser og enorme prisstigninger på. Der kommer prisstigninger på mad og brød og energi og strøm og alt muligt. Og usikkerhed, kommer enorm usikkerhed. Og også bare det, at der kommer og måske over 5 millioner mennesker fra Ukraine kommer til at strømme ind i Europa. Polen kan jo ikke stå og tage imod 5 millioner mennesker alene. Polen er også sådan et rimelig, ikke sådan et lusfattigt land, men der er også mange millioner fattige i Polen. De har altså ikke 5 millioner boliger. Der er altså ikke 5 millioner ledige boliger i Polen lige tomme, folk kan rykke ind i. Der er kæmpe bolignød sikkert også i alle de der huse i polske storbyer. Det er nok nøjagtigt ligesom i Danmark, at de politikere, de har ikke bygget nok almennyttige boliger, sociale boliger, har de ikke bygget nok i sidste 50 år. Ligesom i Danmark. Danmark har her så heller ikke 25.000 ledige boliger. Lejligheder, der står altså ikke 20-30-40.000 ledige lejligheder rundt omkring, man lige kan skaffe. Så derfor kunne det nok være en god idé også at få bygget nogle flere almennyttige boliger, fordi så har man også mulighed for at skaffe lige et par tusind boliger i en krisesituation, hvis der sker en anden stor krise, og der er et par tusind mennesker, der får brug for et bolig sådan rimelig hurtigt. Så, men det gør de jo så ikke. Men så må de fattige jo ud og bo på gaden i teltet, så. Ligesom de gør i USA, så vi bor i biler og bor i alle mulige mærkelige steder, i campingvogne og i papkasser og både og biler og falde busser og sådan nogle busser. Og sådan nogle gamle faldefærdige busser, man kan også bo i en bus. Så, men det skulle bare være en god fredag aften video. Nej, jeg kan godt ned og spise pizza og sådan noget, men jeg bor jo i en lille by. Så er jeg også en kendt YouTuber. Det er ikke sådan, jeg kan gå ned og sætte mig og være sådan helt ukendt og spise. Jeg bliver også genkendt jo.
Jeg har sådan mere lyst til at spise pizza, så et andet sted nede i Lyngby. Nej, nede i Lyngby er der måske der er så 20-30 steder, man kunne sidde og spise. Ikke bare pizza, men muligt. Der er i hvert fald mere end her, er der kun et sted eller to steder. Der er nogle flere muligheder i Lyngby med den ene dag, der man kan gå, man behøver sikkert komme det samme sted hele tiden. Der er nogle forskellige caféer, der er også Lyngby Storcenter, der er forskellige steder, man kan sidde og spise. Der er sådan lidt, der er jo også forskellige pizzerier. Jeg kender ikke Lyngby så meget nu, så... Nej, der er jo stadig koldt og sådan noget. Det er altså ikke forår nu. Det er jo stadig frost om natten, og der er jo iskoldt. Jeg cykler ikke afsted ned til Lyngby klokken 9 formiddag. Jamen, så skal jeg have vintertøj på og sådan noget. Der er jo så nærmest 2 grader frost. Det er klokken 8-9 om morgenen, jo.